Jamen, vi har jo set de senere år, hvordan frihed og demokrati er på tilbagetog. Det nye er, at der ikke er gatekeepere, der kan holde styr på, hvad der foregår på de sociale medier. Vi er nødt til at tage alvorligt at tage ansvar for sandheden. Velkommen til en udsendelse, der handler om Facebooks politi. Du kan måske huske for nogle år siden, hvor Facebook var rimelig frit, og man kunne skrive, hvad man ville. Man var ikke i risiko for at blive smidt ud eller få slettet sine opslag. Men sådan er det ikke længere, og vi skal se på, hvorfor. Og det gør jeg i den her udsendelse, hvor jeg tager udgangspunkt i et konkret eksempel. Og jeg følger eksemplet til dørs, og hvis det er første gang, du ser udsendelsen, så vil du nok blive overrasket over, hvordan tingene hænger sammen. Udsendelsen her er lavet som oplysning og undervisning. Velkommen til en mediedokumentar. Jamen, vi har jo set de senere år, hvordan frihed og demokrati er på tilbagetog. Det nye er, at der ikke er gatekeepere, der kan holde styr på, hvad der foregår på de sociale medier. Vi er nødt til at tage alvorligt at tage ansvar for sandheden. Her i udsendelsen skal vi som sagt se på Facebooks politi, det vil sige den danske afdeling, der censurerer indhold. Det gør vi i tre skridt. Først tager vi et konkret eksempel på noget, der bliver censureret. Derefter ser vi på faktatjekket af det, der er blevet censureret. Og til sidst ser vi på, hvordan tingene hænger sammen. Hvem er det egentlig, der træffer de her beslutninger? Men vi starter i Presselogen. Presselogen er et program på TV2 News, hvor chefredaktører og mediechefer hver uge mødes og sludrer om ugen, der gik. Nu skal vi en tur ind i redaktørernes maskinrum, for hvad gør man egentlig som medie, når kilderne ikke lige opfører sig sådan, som man godt kunne tænke sig, de gjorde? Det dilemma stod god aften live på TV2 overfor i tirsdags. Programmet havde inviteret en gæst ind, Dennis Holm hedder han. Han skulle i studiet, fordi han i et opslag på Facebook, der var gået viralt, nægtede at bære mundbind i metroen og også opfordrede andre til at gøre det samme. Og det så altså sådan her ud, da det tirsdag rullede over skærmen. Danmark for helvede. Der er demonstration på Christiansborg kl. 12, og det er en fredelig demonstration på lørdag. Nu får I jer nogle fucking nosser, og så får I jer noget selvrespekt og kommer op af den sofa og kommer til demo kl. 12. På lørdag. Det er tid til at tage vores frihed tilbage. Vi kommer tilbage til Presselogen senere i udsendelsen, for jeg rejste mig fra sofaen og tog til demonstrationen. Jeg ville med vilje ikke tale med talerne eller arrangørerne. For det, jeg ville tale om, det var dokumentarfilmen Plandemic. Jeg havde set, at Plandemic var censureret på de sociale medier, og det talte jeg med nogle deltagere om. Jeg hedder Sofia, og jeg er her, fordi jeg gerne vil vise, at vi er ikke nogen fanatikere eller skøre konspirationsteoretikere, fordi der er mange forskellige idéer, der bliver talt om, og derfor vil jeg bare vise den her dokumentar, fordi jeg synes, at hvis de fleste ser den, så vil de måske åbne øjnene og stille sig selv nogle spørgsmål. Vi kan bare se, at der er noget, der ikke fungerer, og der er noget, der ikke, kan man sige, gavner os mennesker og os danskere, og derfor er jeg her i dag. Vi skal have gjort op med nogle ting. Vi bliver nødt til at arbejde på et bedre system. Jeg hedder Sassiline. Jeg er her i dag på grund af menneskerettighed, simpelthen. Vores menneskerettighed. Jeg synes, det er vores frie valg, om vi skal have en vaccine mod covid-19-virus. Jeg synes ikke, det er noget, regeringen skal pådutte os. Jeg synes, det er noget, vi selv skal have lov til at vælge. Jamen, jeg er her, fordi at min læge i Schweiz har bedt mig om at kæmpe for min medicinske frihed, fordi det kan han ikke længere. Jeg har været kronisk syg i mange år, og der var ikke nogen, der kunne hjælpe mig. Jeg har været så heldig, at jeg har haft råd til at være syg. Det er der ikke mange, der har. Og hvis jeg ikke har mulighed for at få den hjælp, som jeg selv betaler for læger, som får frataget deres rettigheder for at hjælpe folk med immunforsvarsprotokoller, hvor vi så henne? Regeringen siger, at de hjælper folk som mig. De hjælper mig ikke overhovedet, og jeg er simpelthen så vred over det. Altså, og det er sørgeligt at se, at folk ikke forstår det her. Man sætter ikke pris på godt helbred, før man bliver syg, og det lærte jeg på den hårde måde. Jeg var syg så mange år, jeg ved, hvad jeg snakker om. Jeg ligger på privathospitaler og verdensførende læger inden for det her. Og jeg gør ikke, hvad medierne siger, jeg gør, hvad min læge siger, og det er kæmpe for min medicinske frihed. Derfor står jeg her. Plandemic er
ideen om, at det hele er blevet planlagt. Pandemien er ikke bare noget, der er opstået, men der har været en plan bagved. Og derfor, hvis man kigger på dokumentaren, så kan man se, at der er mange forskellige mennesker, der kan få gavn af, at alt det her sker. Så jeg vil bare gerne have, at folk ser på det, og bare danner deres egen mening, i stedet for at sige nej til alle de idéer, de hører. Jamen, altså, jeg har ikke set Pandemic, fordi jeg kunne ikke åbne den. Den kom jo den anden dag på de sociale medier, og jeg prøvede at åbne den flere steder, jeg kunne ikke åbne den. Og det viser jo bare, at det bliver fjernet fra de sociale medier. Men nu har jeg jo været aktiv den sidste uge med at poste en masse, og jeg har fået fjernet masser af content. Jeg har lavet et lille oprør, og det har skabt massiv dårlige historier i den danske presse. Men jeg har det sådan. Det er meget vigtigt for mig, at mennesker tænker over, at de har deres eget frie valg. Og det glemmer folk en lille smule. Vi er demokrati. Vores land er et demokratisk land. Det var det i hvert fald engang. Jeg har set Pandemic, og sjovt nok så jeg den, fordi min læge sendte den til mig. Jeg har brugt hendes retrovirusprotokol i mange år, og den har hjulpet mig med at få det meget bedre. Så derfor har jeg stor respekt for hendes arbejde. Jeg ved, det virker, og hvis hun ikke kan få lov til at tale og hjælpe folk, hvor vi så henne? Plandemic er et dokumentar, der blev udgivet for 3 måneder siden, og som blev censureret rigtig hurtigt. Og der kom rigtig mange fact-checks og sagde, at det hele var noget løgn. Og nu er der kommet en nummer 2 for 10 dage siden, som så giver svar på alle de angreb, der har været på dokumentarer. Så giver nogle meget saglige facts på altså svarene på alt det, som folk har stillet som kritik over det. Selvfølgelig skal vi ikke have informationer, som skader samfundet og mennesker. Det skal vi jo ikke have. Men jeg synes, det er helt forkert, at vi mennesker ikke kan ytre os frit om ting, der rent faktisk sker i den her verden. Jamen, jeg har forsøgt at dele, men den der censur, der foregår i dag, den er absurd. Og jeg kan ikke dele det, og man bliver flagget, og så lige pludselig så tør man til andre muligheder, og så finder man andre måder at dele med hinanden på. Man føler sig meget alene også, fordi man kan jo ikke rigtig kommunikere på de sociale medier længere. Vi har også været i lockdown, så vi kan heller ikke kommunikere den vej igennem. Og på et tidspunkt, du ved, jeg er helt med på, at man tager nogle protokoller. Og i første omgang synes jeg også, at lockdown var fint. Men nu, enough is enough. Enough is enough. Hvis vi ikke kan få hjælp til at blive behandlet, og hvis jeg ikke kan selv vælge, hvordan jeg vil behandles, så er min medicinske frihed taget fra mig. De skulle se den, fordi så kan de i hvert fald danne sin egen mening, og så se, er der noget at komme efter? Er der en grund til, at folk stiller spørgsmål til, hvad der sker rundt i verden? Så de i hvert fald kan vide i sig selv, at de har prøvet at kigge på det, og prøvet at vide, er der noget i alt det her snak? Altså, spørgsmålet, jeg stiller, det er, hvem er det, der beslutter, hvad der er rigtigt, hvad der er forkert? Hvorfor er det, at når man siger noget, hvis det bare var en fis i en hornlygte, hvorfor er det så, at det bliver fjernet? Hvorfor skal det, vi siger, hvis det er løgn, hvorfor skal det censureres? Det er meget nemt. Så der er nogen, der har en agenda med det her, og det er ikke i vores interesse, desværre. Og nu er spørgsmålet jo, hvad er det, der gør Plandemic så farlig, at du ikke må se den? Det kigger vi mere på i næste del af udsendelsen. Jamen, vi har jo set de senere år, hvordan frihed og demokrati er på tilbagetog. Det nye er, at der ikke er gatekeeper, der kan holde styr på, hvad der foregår på de sociale medier. Vi er nødt til at tage alvorligt og tage ansvar for sandheden. I Danmark er det foreningen Tjek Det, der censurerer Facebook ud over Facebook selv. Det er en forening, der er under kontrol af Lisbeth Knudsen, som her ses i presselogen. Om indslaget med Dennis sagde hun. Lisbeth Knudsen, hvis du havde siddet i kontrolrummet der, havde du så også afbrudt interviewet? Ja, det havde jeg helt sikkert også, før det rent faktisk skete. Det programformat, vi taler om her, er jo ikke sådan beregnet til, at det skal være megafon for folk, der gerne vil gøre reklame for en demonstration. Senere i udsendelsen taler panelet om, at et politisk parti i Folketinget har lavet en parodi på Danmarks Radios faktatjek-udsendelse, og på den måde faktatjekket medierne. Lisbeth Knudsen bliver spurgt om, hvad hun mener om det, og grunden til, at vi skal se klippet, det er for at få en fornemmelse af, hvilken standard
faktatjek skal have. Lisbeth, du beskæftiger dig en del med faktatjek, fordi du er bestyrelsesformand for faktatjekmediet tjekte.dk. Hvad betyder det, at det er et politisk parti, der står bag denne her manøvre? Det betyder, at der er meget lidt troværdighed omkring det her. Altså, og det bliver jo sagt direkte her, kan man sige heldigvis, kan man, at Reflektor har en politisk dagsorden. Jeg synes, det er fint nok, at man prøver at lave det som en del af en politisk kampagne og tjekke medierne. Og de kan sikkert også finde nogle ting rundt omkring. Vi er ikke ufejlbarlige i medierne, og der er behov for faktatjek. Der er bare behov for, at det er uafhængige faktatjek, hvor dokumentationen bliver lagt frem, og hvor der bliver spurgt til forskellige eksperter og kilder, som er nuanceret. Og det er ikke ligesom det, jeg forventer af det her program, hvor der klart bliver sagt, at der er en politisk dagsorden. Og så må folk jo tage det for det, at det er en del af Nye Borgerliges smarte måde og moderne måde at komme i kontakt med folk på. I udgangspunktet lyder det jo som en fin standard for faktatjek, så lad os prøve at se, hvad Tjekte har skrevet om Plandemic. Artiklen er skrevet af Andreas Aarved Asker Rasmussen og hedder Det er noget pladder. Viral video med falske coronapåstande hitter nu også i Danmark. Han skriver, coronavirusen er ikke opstået naturligt. Du bliver syg af at bære mundbind, og er du vaccineret mod influenza, har du større risiko for at få covid-19. Sådan lyder det blandt andet fra den amerikanske Julie Mirkovic, en tidligere virolog, der i dokumentarfilmen med titlen Plandemic, den hemmelige dagsorden bag covid-19, tordner mod både den filantropiske multimilliardær Bill Gates og den amerikanske epidemichef Anthony Fauci, som er det amerikanske svar på danske Søren Brostrøm for Sundhedsstyrelsen. Men centrale påstande i videoen er uden hold i virkeligheden, viser vores faktatjek. Inden Tjekte fortæller, hvilke påstande der er uden hold i virkeligheden, så fortsætter de med at skrive nedsættende om Judy Mirkovic. Fortællingen er baseret på en enkelt kilde, som Tjekte bruger 6 gange, og det er til tidsskriftet Science. Tjekte skriver, at Mirkovic stjal forskning, blev anholdt, men sigtelsen frafaldet. Og Tjekte skriver, at Mirkovic ikke har udgivet forskningsartikler siden 2012, men blandede sig i debatten om autisme, og hun har påstået, at vacciner mod sygdomme er farlige. Men vi må stoppe her, fordi jeg har simpelthen set Plandemic, og det passer ikke, hvad Tjekte skriver. Tjekte skriver, at Mirkovic ikke har udgivet nogen forskningsartikler siden 2012, men de nævner ikke, at hun har været under trusler om, at hun vil blive sat i fængsel i 5 år, hvis hun overhovedet ytrede sig om noget som helst. For 5 years, if I went on social media, if I said anything at all, they would find new evidence. Mirkovics historie er, at hun lavede og fik publiceret banebrydende forskning, der viste, at den måde, man lavede vacciner på, rent faktisk gjorde folk kronisk syge. Hun fortæller, at hun fik ødelagt sin karriere i en smedekampagne, som der var orkestreret og organiseret af magtfulde kræfter, herunder Anthony Fauci fra det amerikanske sundhedsvæsen. Hendes hjem blev ransaget uden dommerkendelse, og hun blev sat i fængsel uden nogen sigtelse. Plandemic fortæller altså historien om et sygt sundhedsvæsen, der er korrupt. Det handler om interessekonflikter, patenter og penge. Og hvad gør Tjekte? Tjekte refererer smedekampagnen og ignorerer fuldstændig, hvad Mirkovic siger. Tjekte refererer altså de beskyldninger, der var mod Mirkovic før Plandemic. Tjekte kan heller ikke selv dokumentere, hvad det var, Judy Mirkovic blev fængslet for. De regner med, at det var for tyveri, men de kan ikke dokumentere det. Og så skriver Tjekte, at Mirkovic har påstået, at vacciner mod sygdomme er farlige, og det er sådan et lidt meningsløst udtryk, fordi vil det omvendte være sandt, kunne man sige, at vacciner mod sygdomme ikke er farlige. Hvorom alting er, så bliver Mirkovic spurgt direkte i filmen. Er du imod vacciner? So I have to ask you, are you anti-vaccine? Oh, absolutely not. In fact, vaccine is immune therapy, just like interferon alpha is immune therapy. So I'm not anti-vaccine. Hvad angår Bill Gates' rolle, så springer Andreas Aarved Asker Rasmussen hurtigt over den. Og det kan man måske godt forstå, fordi Bill Gates, han er en filantrop i Tjekte. Hør bare her.
Og det er faktisk med Bill Gates skifte fra forretningsmand til filantrop, han for alvor bliver skydeskive for konspirationsteoretikere. Det forklarer Joshua Intone, der er forsker i misinformation på et amerikansk universitet. Som forretningsmand stræbte Bill Gates efter at tjene penge og gøre Microsoft aktionærer tilfredse, men når en af verdens rigeste mænd vil bruge sin formue på at hjælpe mennesker, er der nogen, der bliver mistænkelige. Når Bill Gates ikke længere bruger sine penge og sin magt på at styrke sin forretning, så ved vi pludselig ikke, hvorfor han gør det. Det giver ikke mening, og så frygter vi, at han bruger sine penge og sin magt på at styre, hvordan vi lever, siger Joshua Intone. Heldigvis behøver du ikke at bekymre dig, om det er rigtigt eller forkert. For Bill Gates, han har tjent masser af penge på vacciner. Faktisk så mange, at han siger, at det er den bedste investering, han nogensinde har gjort. Han har fået pengene 20 gange igen. Og det er ikke lykkedes mig at finde et eneste kritikpunkt på Tjekdes hjemmeside af Bill Gates. Omvendt kan vi jo se ham i Plandemic, mens han vaccinerer afrikanske børn. Og Mirkovic og filmen kritiserer, at en mand uden nogen form for sundhedsfaglig træning eller uddannelse pludselig bliver anset som en af verdens førende autoriteter på folkesundhed og vacciner. Og vi ser Bill Gates proklamere, at normaliteten først vender tilbage til verden, når stort set hele verdens befolkning er vaccineret. Normalcy only returns when we've largely vaccinated the entire global population. Så når man ikke kan finde kritik af Bill Gates på faktacheck-mediet Tjekte, så kan det jo måske skyldes, at Bill og Melinda Gates Foundation er en stor bidragsyder til det internationale faktacheck-netværk, som Tjekte er med i. Ja, og hvis Bill Gates reelt set var filantrop, så kunne det jo være, at du blev mistænkelig over, hvorfor han donerede så mange penge til godgørende formål. Men det behøver du altså ikke at spekulere over, for Bill Gates han tjener rent faktisk penge på de her vacciner. Og det betyder jo så, at vi kommer ned til spørgsmålet om, hvad er Tjekte og Tjektes artikel om Plandemic? Er det en mavesur filmanmeldelse, eller er det en artikel, eller er det et faktatjek? Nej, det er ikke nogen af delene. Det er regulær propaganda lavet til den laveste fællesnævner, så du som internetforbruger har noget, du kan google på internet og afvise information, du ikke bryder dig om. Tjek det, er altså ren propaganda. Inden vi går videre, for den her udsendelse handler sådan set ikke om Plandemic, så skulle vi måske lige kigge på et af de centrale punkter, Tjek det har fundet, der er uden hold i virkeligheden. Og når vi kigger på de fire centrale punkter, så er det faktisk kun et af dem, der er centralt. Det er de andre ikke. Og det centrale punkt, det er, om virusen den har været forbi et laboratorie. Det vil sige, om den er helt eller delvist menneskeskabt. Og det er Julie Mirkovic ikke i tvivl om. Virusen har været forbi et laboratorie, for ellers så havde det taget 800 år for den at udvikle. Og hun navngiver endda, hvilke laboratorier det drejer sig om. Men Tjekte har talt med en prominent professor fra Københavns Universitet, og han siger, at det er noget pladder. Fordi Mirkovic forudsætter, at den ene virus er udviklet fra den anden. Men sådan er det ikke, siger han. Det er sket tilfældigt over 800 år, og så er det altså bare tilfældigt, at det udbryder nu. Og jeg må sige med det samme, at jeg har overhovedet ingen forudsætninger for at vurdere, om en virus er lavet i et laboratorie, og jeg har prøvet at finde ud af, hvordan man kan gøre det, men det er ikke lykkedes. Det, jeg forholder mig kritisk over for, det er, at jeg kan også se i Plandemic, at vi har en fransk Nobelprismodtager, der har fået Nobelprisen for at opdage HIV eller adskille HIV fra AIDS. Og han siger på fransk TV, at det er utvivlsomt, at det er fakta, at virusen har været i et laboratorie. Og derfor er jeg helt sikker på, når vi hører fra Københavns Universitetet, at det er noget pladder, at han ikke mener, at det er en Nobelprismodtager, der siger noget pladder, men at det, han har fået refereret fra Andreas Orved Asger Rasmussen, det har sikkert været pladder. Og nu forlader vi altså Plandemic, for udsendelsen her handler sådan set ikke om Plandemic specifikt. Den handler om Facebooks politi.
Jamen, vi har jo set de senere år, hvordan frihed og demokrati er på tilbagetog. Det nye er, at der ikke er gatekeeper, der kan holde styr på, hvad der foregår på de sociale medier. Vi er nødt til at tage alvorligt at tage ansvar for sandheden. Hvorfor er det en propagandamaskine, som Tjekte, der censurerer Facebook? Hvis jeg skal give et kort svar på det, så er det korte svar magt. For allerede i 2011 vurderede journalisternes egen fagforening, at Lisbeth Knudsen var den mest magtfulde person i mediebranchen. Dengang var hun udover at være redaktør på Berlingske Tidende, var hun også koncernchef i Berlingske Media, som ejer en række medier. Til journalisten sagde hun, at hun var stolt, og at magten forpligtede hende, både som person og medie. Udover at være Berlingskes øverste chef, var Lisbeth Knudsen også dengang bestyrelsesformand for Det Kongelige Teater og Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Hun har i mange år været medlem af VL-gruppe, som står for virksomhedsledere, og er altså netværksgrupper med de mest magtfulde erhvervsledere i Danmark. Men i dag er hun koordinator for VL-grupperne, og således er Lisbeth Knudsen kun et telefonopkald væk fra alle Danmarks mest magtfulde ledere. I november 2015 skiftede Lisbeth Knudsen direktørposten i Berlingske Tidende ud med et job for mandag morgen. Hun gik fra at have ansvaret for 1.770 medarbejdere til 35. Og det vel at mærke på et medie, der havde i årevis havde kørt med dårlige resultater, negativ egenkapital og underskud. En analytiker vurderede, at mandag morgen var simpelthen blevet foræret til netmediet Altinget for at undgå konkurs. Det foregik dog sådan, at mandag morgen alligevel gik konkurs, men at aktiviteterne blev flyttet over i et nyt selskab, der var ejet af Altinget. Og der kom også lidt penge med fra staten, for Lisbeth Knudsen, hun havde forinden søgt om penge til at udvikle faktatjek-mediet Tjekte. Pengene, der kom med i handlen, gik til at udvikle et demokratiunderstøttende faktatjek-univers. Og Lisbeth Knudsen fik 2,9 millioner til det fra staten, og det var så under forudsætning af, at mandag morgen selv skulle lægge et millionbeløb. Vi ved ikke, hvordan de penge de er blevet brugt, men det var simpelthen interne ressourcer i form af den husleje og de ansættelser, som mandag morgen havde i forvejen. I ansøgningen kan man læse, at mandag morgen vil udvikle redaktionelle formater og eksperimentere med crowdsourcing af indhold og proaktiv dialog med en bred målgruppe. Projektet skal desuden nytænke og teste relevante finansieringsmodeller til langsigtet underbygning af faktatjek-univers. Og hvorfor er der så behov for det? Ja, lad os tage et kig på Lisbeth Knudsen i presselogen, hvor hun fortæller, at det er et problem, at folk de tror mere på deres venner og bekendte, end de gør på de etablerede medier. Nej, jeg vil bare sige, at jeg synes, det her jo også siger noget om mediernes troværdighedsproblem. Fordi en større og større del af nyhedsindtagelsen sker ved, at vi deler via Facebook eller andre sociale medier nyheder med hinanden. Og man stoler altså så mere på venner og bekendte og familie, som sender nyheder rundt. Og det er jo, synes jeg, sådan et wake-up call for de professionelle medier, som jeg tillader mig at kalde os, at vi bliver simpelthen nødt til at vinde den troværdighed tilbage, som gør, at folk de søger til os, når de skal have den sande information. Ja, lad mig lige tilføje her, at det er faktisk ikke for sjov, at der var en undersøgelse i Jyllandsposten her den anden dag, som viser, at generelt er det hver fjerde dansker, der siger, vi har mistet tillid til etablerede medier. Ja. Og de unge er det helt op imod 30%. Det er da et kæmpe stort problem. Så det er for sjov. Nej, det er overhovedet ikke for sjov. Det er et kæmpe stort problem. Vi er nødt til at tage alvorligt, at tage ansvar for sandheden. Og vi bliver nødt til meget mere ihærdigt at gå efter at profilere, hvad er forskellen på de professionelle medier og det, der suser rundt på de sociale medier. Og i 2018 så fik Lisbeth Knudsen at tjekke det så yderligere 1,1 million af EU til faktatjek af EU-valg. Og det samme år så kunne hun også glæde sig over at være udpeget som uvildig tredjeparts faktatjekker af Facebook. Hun skrev med annonceringen, at hun ikke kunne forestille sig nogen vigtigere opgave end at holde demokratiet rent for vildledning og usandheder.
Hun imødegik selv det kritiske spørgsmål om, hvorvidt mandag morgen og Tjekte på den måde havde tilegnet sig et monopol på sandheden. Dertil svarede hun, at Tjekte ville udføre normal journalistisk researcharbejde med høje etiske standard. Lisbeth Knudsen fremhævede, at Tjekte var det eneste danske medie, der var certificeret af det internationale Faktatjek-netværk. Netværket er blandt andet sponsoreret af Bill og Melinda Gates Foundation og det amerikanske udenrigsministerium. Efter aftalen med Facebook, så fjernede Facebook også deres faste rubrik, hvor de bad brugerne om at donere penge, så Tjekte fortsat kunne være gratis. For nu kom pengene jo fra Facebook, og det ville jo være lidt underligt, at brugerne skulle donere penge til en maskine, der skulle begynde at censurere dem selv og fjerne indhold, som de sådan set bare selv kunne blokere eller lade være med at se på, hvis de ville det. I 2019 der fik Lisbeth Knudsen yderligere 300.000 til at lave valgmøder for. Og det betyder, at det samlede offentlige beløb, som skatteyderne har puttet i Tjekte, er over 4 millioner, og dertil så kommer 2 til 2,5 millioner årligt til mandag morgen, og derudover til Altinget, som ejer mandag morgen. Her i 2020 er Tjekte så omdannet til en non-profit forening, som altså ikke skal tjene penge, men hvor Lisbeth Knudsen er bestyrelsesformand, og det er altså en forening, som hun kontrollerer og bestemmer, hvem der skal være medlem af. Og når Tjekte ikke skal tjene penge, ja, så er alt jo godt. Men Tjekte, de køber deres indhold hos mandag morgen, hvor Lisbeth Knudsen er chefredaktør. Og på den måde hænger økonomien altså godt sammen i Faktatjek-pengemaskinen. For mandag morgen har typisk anvendt journalistpraktikanter til at lave Faktatjek, og de får 1.500 om måneden, mens de er i praktik. Senere er mandag morgen så begyndt at anvende studerende på universiteter, og det vil så sige, at det er folk på studiejob, der sidder og laver faktatjekket. Det er altså unge mennesker i starten af 20'erne, typisk på deres første regulære job, som der faktatjekker og holder demokratiet rent for misinformation. I forbindelse med, at Tjekte blev omdannet til en non-profit forening, har den også skiftet adresse, og den ligger nu på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole, DM. JX, hvor den har en prominent adresse. Det lyder i hvert fald som noget uvildigt. Lisbeth Knudsen er fortsat bestyrelsesformand for Journalisthøjskolen. Og her er en vigtig ting at forstå, når vi taler om, at Tjekte, som Lisbeth Knudsen siger, er uafhængig. Lisbeth Knudsen og Tjekte er fuldstændig uafhængige af, hvad du mener om Tjekte, og om du har lyst til at betale for det. Hun skal altså beskytte demokratiet, og det gør hun på den måde, at hun fjerner usandheder, uanset hvem der siger dem. Hun behøver ikke at spørge dig, hvad der er sandt eller falsk, og det er sådan set ligegyldigt, hvad du mener om den sag. Og er det så et problem, at det er en fuldstændig uafhængig faktatjekker, der ikke står til ansvar for nogle af de borgere, som de censurerer? Ja, man kunne jo sige, at i et demokrati, så ville det være pøbelvælde, og det ville være flertallet, der bestemte, hvad der var sandt eller falsk. Men det ved vi jo godt, at sandheden, det er nok ikke noget, man stemmer om. Og derfor så kunne det jo være meget relevant at se på, hvordan Tjekte klarer sig i en benchmark eller i en prøve med en af de helt store løgne, som vi kender. Og jeg tænker, hvad kunne det være? Det kunne jo for eksempel være Irakkrigen. For det hele var løgn. Der var ingen, der nogensinde troede, at der var masseødelæggelsesvåben. Det var et påskud. Krigen den var planlagt år i forvejen. Og det siger sig selv, at man ikke begynder at invadere et eller andet land, uden at have planlagt det på forhånd. Og så kommer vi til det eneste faktatjek, jeg har fundet om Irakkrigen på Tjekte. Og det er et faktatjek af den politiske leder for Socialistisk Folkeparti, der efter at have set en udsendelse på DR med tidligere statsminister herunder Anders Fogh og Helle Thorning, skrev på Twitter: "Grotesk. Fogh påstår, alle troede, Irak havde masseødelæggelsesvåben. FN's våbeninspektør sagde jo det modsatte." Det omskriver en praktikant på mandag morgen til en anden betydning, nemlig at partilederen påstår, at FN's våbeninspektør forud for invasionen havde sagt, at Irak ikke havde masseødelæggelsesvåben.
Og man kan allerede gætte sig til, at sådan et faktatjek, det bliver falsk. For hvis FN havde sendt folk til Irak for at finde ud af, om der var lyserøde elefanter, så ville de nok ikke kunne garantere, at der ikke var lyserøde elefanter i Irak. Og faktatjekket, det fortsætter der altså også med at se på, hvad sagde chefen for FN's våbeninspektør Hans Blix. Og han sagde ikke, at Irak ikke havde masseødelæggelsesvåben. Og derfor er det falsk. Men har tjekket sig ikke også spurgt, om alle troede, Irak havde masseødelæggelsesvåben? Nej, det har de ikke faktatjekket, for da de tog fat i Anders Fogh Rasmussen, så svarede han ikke. Så den del hoppede de over. Og der kommer vi igen tilbage til pointen om, at tjekke er noget af den laveste form for propaganda, man kan forestille sig. For ideen er, at unge mennesker skal gå ind og google et eller andet om Irakkrigen, og de får oplevelsen, når de læser det her faktatjek, at det rigtige fakta er, at folk rent faktisk troede, der var masseødelæggelsesvåben i Irak. Men til de unge mennesker, der ser det her, er det vigtigt at stå fast. Der var ingen, der troede, der var masseødelæggelsesvåben i Irak. Det var løgn, det hele. Jeg hører lige her, Islamisk Stat eksisterede ikke i 2003, 4, 5. Islamisk Stat er opstået her efter borgerkrigen i Syrien, den startede. Det er det, der er en kendskærning. Nu skal vi ikke begynde at snakke udenom. Det er ikke første gang, at Lisbeth Knudsen har givet Anders Fogh en lille håndsrækning. For da Anders Fogh Rasmussen med det snævrest mulige flertal vedtog at sende danske soldater til invasionen af Irak, så indkaldte DR til en partilederrunde. Lisbeth Knudsen var på det tidspunkt nyhedschef i DR. Men da Anders Fogh Rasmussen sagde, at han ikke ville komme til den partilederrunde, og de øvrige, der havde stemt for krigen, sagde, at de heller ikke ville komme, så blev partilederrunden aflyst. Fogh gik som bekendt videre til at være NATO-generalsekretær, men da han var færdig med det, havde Lisbeth Knudsen også fået nyt job. Det var på det tidspunkt, hvor hun var chef for Berlingske. Og i anledning af Danmarks befrielses 70-årsdag holdt de et stort arrangement i Den Sorte Diamant. Her var Anders Fogh Rasmussen hovedtaler, og der kom demokrati for alvor på banen. Hør bare her, hvem fjenderne af demokratiet er. Det, som i virkeligheden forener Putin, Islamisk Stat og Nordkoreas Kim Jong-un, er netop kampen mod frihed, liberalt demokrati og moderne værdier og livsførelse. Disse undertrykkende kræfter ønsker at begrænse det liberale demokrati og undergrave den liberale internationale orden. Det er et fælles ansvar for os i frie samfund at fremme friheden og forsvare freden. Året senere i maj 2016 fik Anders Fogh Rasmussen så job som rådgiver for Ukraines præsident Petro Poroshenko. Og i 2018 stiftede Anders Fogh Rasmussen Alliance of Democracy og Transatlantic Commission on Election Integrity. Og det vil jeg lade ham selv fortælle lidt om. Her er et klip fra folkemødet i 2019, hvor han optræder på scenen med også tidligere statsminister Helle Thorning-Schmidt. Det kan jo kun, hvis vi begynder at kæmpe for det. Hvis vi som nationer og Europa og USA og alle dem, som bekender sig demokrati, begynder at råbe ud fra tagene, vi elsker vores demokrati. Vi kæmper for det, for vi uddanner vores unge i demokrati. Vi går op imod digitale sociale medier, som forhindrer vores demokrati. Jeg føler, at vi er i en situation, hvor vi er nødt til at forsvare vores demokrati mere, end vi nogensinde har forstået, at vi skulle. Måske skal vi tilbage til 2. verdenskrig for at forstå, at nu skal vi til at kæmpe. Jeg mener, at vi skal til at have demokratiske kurser for vores unge. De skal have på demokratisk indrulleres til at forstå demokrati på en helt anden måde. Vi er nødt til at forsvare det på en anden måde, end vi måske nogensinde har gjort før. Jamen,
det er inde i. Altså, det er for et år siden stiftede jeg sammen med Joe Biden en det vi kalder Transatlantic Commission on Election Integrity, som netop går ud på at beskytte vores demokratier mod indblanding udefra. Vi organiserer hvert år det her demokratitopmøde i København den 28. juni i år. Har vi et nyt demokratitopmøde. Altså, vi er nødt til hver især at gøre noget for at beskytte vores demokratier. Så vil jeg også godt sige, at jeg tror faktisk også, man er nødt til at erkende, at skal frihed og demokrati overleve, så er vi også nødt til at gøre noget aktivt for at fremme demokratiet. Altså blev tænketanken stiftet med den tidligere amerikanske vicepræsident Joe Biden, der selv har forbindelser til Ukraine i det, han var USA's mand i Ukraine, og hans søn via en bestyrelsespost i et korruptionsundersøgt energiselskab hævede millioner af dollars. Korruptionsundersøgelsen blev så lukket ned, da det lykkedes Joe Biden at få Petro Poroshenko til at fyre statsanklageren. I said, I'm telling you, you're not getting $1 billion. I said, you're not getting $1 billion. I'm going to be leaving here. And I think it was, 6 hours? I looked, I said, I'm leaving in 6 hours. If the prosecutor's not fired, you're not getting the money. Well, son of a bitch. Got fired. Joe Biden, som i dag er på besøg her i Danmark, og som vi kan se, så er han altså også på besøg inde på statsminister Lars Løkke Rasmussens kontor. Og hvem finansierede så det her projekt? Ja, det gjorde den ukrainske oligark Viktor Pintjuk, der via sin fond Viktor Pintjuk Foundation i mange år havde støttet Clinton Foundation. Og så blev jeg mærke, at han nævnte også Ukraine, hvilket jo er interessant netop i sammenhæng her, hvor vi befinder os i dag. Fordi en af årsagerne til Anders Fogh Rasmussen betragter Rusland som den største trussel lige nu mod demokratiet overalt i verden og især i Europa, det er jo Ruslands agerende i forhold til Ukraine. Og den her konference er jo også delvis sponsoreret faktisk af en fond med en ukrainsk oligark i spidsen, Viktor Pintjuk. Og selv den ukrainske tidligere finansminister Natalie Jaresko var med til arrangementet. Hun var en amerikaner, der i mange år havde arbejdet i det amerikanske udenrigsministerium, men efter magtskiftet blev hun indsat som finansminister i Ukraine, efter hun havde fået ukrainsk statsborgerskab. Alle de her mennesker var åbenbart meget bekymrede for vores demokrati og har nedsat Transatlantic Commission on Election Integrity til at hjælpe os med at holde demokratiet rent. Altinget var med som mediepartner under middagen, hvor daværende statsminister Lars Løkke Rasmussen også mødte Joe Biden. Som man kan se på billedet på Altingets side, sidder Joe Biden og holder om Lars Løkke, mens han peger på Anders Fogh Rasmussen. Hvis det havde været Helle Thorning, ville der nok være grundlag for en MeToo-sag, men i det her tilfælde tror jeg bare, vi skal konkludere, at Joe Biden talte godt om Anders Fogh Rasmussen til Danmarks statsminister Lars Løkke Rasmussen. Og Foghs tænketank lavede også et løfte, som politikere skulle underskrive. Og det skete i forbindelse med EU-valgkampen. Fogh ville have, at politikere skulle underskrive et løfte på, at de ikke ville sprede misinformation eller få hjælp fra udenlandske kræfter. Og det har Andreas Ove Askjær Rasmussen også skrevet en artikel om, og som man kan læse, så ville det være mistænkeligt, hvis der var nogen, der ikke ville skrive under på det her løfte fra den tidligere danske statsminister og NATO-generalsekretær, der nu ville beskytte demokratiet. I 2019 var der også meget prominente amerikanere til Anders Fogh Rasmussens demokratitopmøde. Blandt andet den kendte løgner fra USA, Adam Schiff, og nummer to i repræsentanternes hus, Stony Hoyer. Han er en meget magtfuld mand, der sidder lige under Nancy Pelosi, som de fleste danskere måske har hørt om. Ved afslutningen af 2019 inviterede Lisbeth Knudsen de internationale ledere og ledere inden for VL-grupperne på gløgg og æbleskiver. Det skete i Tivoli. Og blandt talerne var vores nuværende udenrigsminister Jeppe Kofod,
Der var Søren Pind, tidligere justitsminister og i dag bestyrelsesformand for et firma, der sælger våben til forsvaret, og Anders Fogh Rasmussen, udover Lisbeth Knudsen selv. Og det ser ud til, at invitationen den blev gengældt, for i 2020, hvor Alliance of Democracy's årlige demokratitopmøde ikke kunne afholdes med alle deltagerne som sædvanligt på grund af coronavirus og indrejseforbud, så hyrede man Lisbeth Knudsen som moderator for Anders Fogh Rasmussens tænketank. Efter en kort optakt, hvor vi blandt andet får et lille klip med Bill Gates, der har doneret penge til at hjælpe verden med covid-19, så interviewer og taler Lisbeth Knudsen med Novo Nordisk topdirektør. Emnet var godt nok ikke vacciner, men i stedet demokrati og business. Og vi må simpelthen stoppe et sted med interessekonflikterne, fordi man må spørge sig selv, hvem er det, Lisbeth Knudsen helt uafhængigt repræsenterer? Det er formentlig ikke dig. Hvis vi skal tro på, at det her det er en privat virksomhed, så er det stadigvæk sådan, at det er en privat virksomhed med et monopol på demokratiet. Og demokratiet eksisterer selvfølgelig ikke i et monopol. Og det nytter ikke noget, at vi har nogle sandhedsdommere, der censurerer, hvad der er sandt eller falsk. Det er dig, der afgør, hvad der er sandt eller falsk for dig. Og vi kommer også til det helt grundlæggende spørgsmål om, hvad er uafhængige nyheder eller uafhængige faktatjek? Og det findes selvfølgelig ikke. For dem, der lever af at lave nyheder, de er afhængige af at få penge. Og hvis du gerne vil have uafhængige nyheder, ja, så kan du ikke få det, men du kan få nyheder, der tjener dine interesser. Og det kan du gøre ved at betale for det selv og direkte, i stedet for at betale gennem staten, hvor der så sidder nogen i staten og uddeler dine penge til de nyheder, som staten godt kan lide. Og det var så den første udsendelse af typen mediedokumentar. Tak fordi du så med.